Er det nok lys? Ja, det vil sige. Hallo, velkommen til en video. Lige nu der er mig og Anthony i Thailand. Hvad bedre end det her hotelværelse? Det er sindssygt. Kig, vi har telefon. Ikke, så bestiller lige en Bataj-suppe. Det der skal ske lige nu, der er jeg i Thailand med Anton. Og jeg har fået en tattoo. Jeg har fået en real tattoo. Der står Novo Plego. Det er mit første tattoo. Du ser flot den er. Den er 100% real. Så den er bare fed. Jeg elsker den. Ej, den er fake. Den er fuldstændig fake. Det er henna tatovering. Men det der sker i den her video er, at jeg er så meget imod tatoveringer. Anton har mange tatoveringer. Anton har der, du har en der. Jeg er ikke så meget for tatoveringer. Jeg vil aldrig nogensinde selv få en tattoo. Og det ved mine forældre, familie, venner, alle sammen. Så derfor har jeg tænkt mig at pranken og sige, at jeg har fået lavet en rigtig tattoo hernede. Fordi det ser fucking real ud. Det der, ikke? Det ligner en real tattoo. Men først tænker jeg, at vi lige kan se, da jeg var nede og få lavet tattooen. Så det kommer nu. Jeg er lidt nøgen, fordi der er en mand, der står derovre og råber police, police. Du kan også få en, hvor der står Anton Hjerte. Anton har jo fået en. Må jeg godt vise den, Anton? Anton har fået en, der hedder Sejr. Og den er altså real. Altså det er fordi, det er en af vores venner, der hedder Sejr, og hvad hedder det, vi var i byen, og så sagde han, tør du få mit navn på røven, og så sagde jeg ja. Så det er ikke fordi, det er Rasmus Palle, den. Jeg tror, den står der på grund af det Sejr. Ja, det ser godt ud. Bare nu, men ikke med galamanger det. Because we are back together now. Men status er, jeg synes, hende er sød. You are very sweet. She very sweet, yeah. Novo Plego. Novo Plego. Novo Plego. It's my father's name. Your father's name. My father's name, Novo Plego. Yeah, what mean? It means a cake. It's a lemon cake. Lemon cake. Novo Plego. Mung jak, mung jak, hvor kuba? Hvad sker der så? Yeah, Novo Plego. Ja, Novo er stor fed pig. Yeah. Mung mi wangun. Altså, vi skal ringe. Jeg tænker, vi ringer til min... Går det ikke meget tæt på med det kamera? Nej, du ser alt. Jeg kan bare ikke lide, når du ser tæt på. I hvert fald, hvad tænker du? Skal vi ringe? Vi ringer til min mor først. Jeg ringer til min mor først. Min mor, og det jeg tror, min mor og far, de har altid sagt til mig, at du skal aldrig få en tatovering, ellers så slagter vi det og smadrer dig. Så tror de bliver lidt sure. Så jeg håber, de tror på det, men det ser real ud. Så lad os gøre det, lad os gøre det. Ja, hej. Hej mor. Okay mor, du, er du hjemme? Nej, jeg er på arbejde. Okay mor. Hvorfor? Du må love, at du bliver ikke sur. Nej, hvad? Mor, jeg har fået en tatovering. Mig og Anton har fået lavet den samme, mor. Det er frygteligt. Kig, mor. Grimt. Så står der... Ej, det var den grimt. Anton har fået den samme. Og så står der Novo Plego, mor. Jamen, det er fantastisk. Gjorde det ikke ondt? Jo. Ja, ja, ja. Du er over 18. Hvad var det, du ved? Tror du, far bliver sur? Ja, det gør han. Lad være og fortæl ham det, før du kommer hjem. Jamen, mor, det er jo fordi, at jeg vil vise ham det jo. Nej, lad være. Han bliver så sørst. Hvorfor skal du ødelægge hans dag? Jamen, mor, kan du ikke lide den, du bliver engang? Nej, den er rædselsfuld. Ej, og hvad med nåle og alt det der? Du hader nåle, mand. Mor, vi fik lavet den for 3 dage siden. Og hvad med, hvad hedder det, infektioner? Vi fik lavet den, mens vi var fulde. Nå, det er surt. Nå, Albert, jeg er på arbejde. Ses. Okay, mor, den er ikke rigtig, mor. Hvad er det? Hvad er den så? Det er en henna-tatovering. Ej, så du kan være sådan af? Ja. Det var da den bedste nyhed. Det er fordi, jeg vil også ringe til far og snyde far. Ja, så gør det. Jeg ved ikke, om han har FaceTime. Vi ses, mor. Hej. Tror de, min mor bliver sur? Oh. Det er det, tror de. Hvis jeg får det, tror min mor flipper ud sådan der. Hvad siger du? Åh, bro, jeg ved ikke. Jeg troede ikke, hun ville tro på det, bro. Og det værste er, jeg tror stadig, hun tror lidt på det. Fuck amok! Min far går fucking amok! Okay, Bertram, min bror, han ringer nu. Bær! Ja. Hey, Bær! Buddy! Okay, du må ikke sige det til mor og far, men Bær. Hvad mener du? Det er jo ikke rigtigt. Okay, bare prøv at kigge her. Hvorfor vil du få lavet sådan en der? Du mister, der står Novo Plego med. Anton har fået den samme. Hvad? Hvis jeg skulle være med i støj. Ja, men det er bare her jo. Det er fuldstændig real. Hvor er du syg, man? Jeg troede, du var imod sådan noget. Anton fik en, og så fik jeg også en, og så var det i Thailand, ikke? Det gjorde det ondt. Det gjorde lige noget. Er du stadig i Thailand? Vi prøver lige at ringe til min far og se, om man kan tage FaceTime til. Hej far! Ja, far! Far, jeg vil høre det, fordi jeg skal vise dig noget. Jeg har også lige vist mor det. Kan jeg ikke ringe til dig over Facebook? Nej! Er du der? Okay, far. Jeg viser dig noget nu, og du må love, at du ikke bliver sur. Ja, ja. Jeg har fået en tattoo, far. Anton har fået den samme, og så står der Novo Plego. Ja, jeg håber, det er en fake. Far, det er ikke fake. Hvad siger du? Er den ikke flot? Jo, men du kender min holdning. Far, den kan jo altid dækkes til, jo. Ja. Prøv lige at vise den til Erling. Det var ikke godt. Ja, jeg synes også noget vand. Der står Novo Plego. Ja, det er stor. Ja, ja. Anton har fået den samme. Ja. Jeg har også lige ringet til mor. Hvad tror du, hun sagde? Det er også noget lort. Far, synes du, hun er grim, eller hvad er det? Jamen, det er fint nok.
Men far, prøv at alle får tatovering nu til dag, så det er jo lige meget. Ja, lige meget. Men hvordan går det? Lad os lade være at tale om det. Ellers er det godt. Meget godt, vi har været ude og kigge på sådan noget Riverflow-marked i dag. Men far, man kan jo altid få fjernet det, når man er 40 eller sådan noget. Ja, man kan også få slået armen af. Okay, far, den er falsk. Den er falsk, far. Far, den er ikke rigtig. Den er falsk. Den er ikke rigtig. Må se. Det er sådan noget henna-tatovering. Er det rigtigt? Kan man vise blod? Ja, du kan få den af. Så bliver jeg fjernet, så får du lov at rave igen. Jeg har også ringet til mor og sagt, det var falsk. Godt, det er fjernet. Bliver du bange, far? Du kan se, far, vi filmer os. Ja, det er fjernet. Jamen, var du blevet sur, hvis jeg har fået en tatovering? Så var du droppet af det, så var det ikke til at Vi skal smutte, vi ses. Prøv at sindssygt. Alle tror på den rigtige. Jeg var min far og mors reaktion, det var sindssygt. Prøv at give den her et like. Kan vi ramme 7.000 likes? Det tror jeg nok, vi kan. Jeg synes, det var griner nok. Okay. Tusind tak, fordi I så med, og så snart. Jeg skal ikke have en real tattoo. Eller I kan se, jeg kommer ikke til at arve noget, hvis jeg får en tattoo. Så tak, fordi I så med. Vi ses! Woo!